Kirsten, du er en af de tre, der udstiller heroppe på Julemandshuset. Kan du fortælle lidt om, hvordan du kom i gang med at male, og hvor lang tid du har malet? Jamen, jeg har malet sådan set lige siden jeg var barn. Og meget i malebøger, egentlig. Og det er nok det, at jeg er lidt inde i dag også, hvor jeg egentlig rammer meget mine billeder ind. Og ligesom skarpe kanter på. Men jeg elsker farverne. Og lege med farverne, og sidde og tegne figurerne, og så bagefter få det op på lærredet, og bevæge mig nok sådan lidt i børneverdenen, tror jeg lidt. Og ligesom, jeg ved også, børnene er blevet glade, og når de ser mine billeder, og de ser alle de farver, og det spil, der er i, og det udtryk, mine figurer har. Jamen, hvis du skulle vælge et billede, du står vi foran sådan to katte, hvordan fik man ideen til det? Altså, der er i hvert fald et knald på farverne. Jamen altså, alt skal jo ikke være sort-hvidt i dag, synes jeg ikke. Og mange gange i mange hjem i dag, er det jo sort-hvide farver. Så hvorfor ikke få nogle kontraster ind, og nogle pangfarver, som man virkelig lægger mærke til, og man ser. Og jamen, så sidder jeg og tegner lidt, og får en figur, og så synes jeg, det var sjovt at lave katte, og ligesom dele op i nogle kvadrater, og sådan lidt. Ja. Man kan jo så sige, at du har ret i næsten alle vægge i dag i huset hvide, ikke? Så det er jo en god måde at sætte lidt kolder på det hele. Ja, og få lidt farve på, og jeg synes, man bliver glad af farver. Og jeg ser jo farverne hver dag. Jeg arbejder udenfor som gartner, og ser alle de skiftende årstider og hele året rundt, og det blev jeg inspireret af. Hvis folk nu lukker jo snart herop, men ja. Udstiller du sådan lidt rundt omkring, eller hvordan fungerer det? Altså, jeg sidder selvfølgelig derhjemme og maler, og det er i min fritid, for jeg har fuldtidsjob ved siden af. Men jeg sidder derhjemme og maler og fordyber mig, og det giver en indre ro. Og jamen, jeg har været med til en del udstillinger efterhånden, og jeg har egentlig altid gemt mine billeder lidt væk. Det er først her inden for de sidste 5 år, at jeg er begyndt at udstille og komme ud og vise dem frem. Og så er det jo dejligt, når folk kommer og ser dem, og de bliver inspireret og glade, og ja, en gang imellem, man sender et billede eller to. Det gør jo også, at man får lidt mod på tanden. Hvis folk nu vil have kontakt med dig, har du vel noget Facebook eller noget mail? Ja, eller? Jeg har min Facebook-side her, Kirsten MC's Galleri, inde på min side. Og jeg har også visitkort og e-mails, og de kan altid kontakte mig der. Og jeg maler også gerne efter ønske, hvis der er nogen, der gerne vil have nogle andre dyr eventuelt. Så sidder jeg og laver en skitse. Ja, jeg er åben for det hele. Det er bare med at prøve det af. Der er jo ingen, der ved, hvad der er rigtigt og forkert. Ja. Ligger du så også dine billeder ud på Facebook, så folk kan følge lidt med der? Ja, det gør jeg også, når jeg laver lidt nyt. Og nu har jeg ikke haft så meget tid lige her på det sidste, men når jeg laver lidt nyt, så ligger jeg det ind på min side, og så kan folk gå ind og se det. Ja. Du skal have tak, fordi du alligevel slutter kort med os. Ja, det var så lidt. Bodil, du er en af dem, der udstiller heroppe, men kan du til at starte med fortælle lidt, hvordan kom du i gang med at male? Jamen, jeg har tegnet og malet lige siden jeg var barn. Jeg skulle altid have en blyant i hånden. I timerne i skolen, når der var historielæsning, så satte jeg og tegnede lærerne om ikke andet. Så det har altid været noget? Det har været en... Nej. Altså, en lille stund, så tegnede jeg på et stykke papir. Der var tegninger på alt, hvad jeg havde sådan... I nærheden af mig. Og man kan sige, hvis du selv skal beskrive din stil, men jeg synes, du maler mange forskellige ting, og portrætter, og klovner, og blomster, dyr. Ja, der er meget blandet. Ja, det er meget blandet, fordi jeg er nysgerrig, jeg vil prøve det hele af. Mm. Altså, og jeg kan godt lide at få nogle udfordringer. Så noget jeg ikke kan, så skal det lykkes. Så giver du dig i kast med det. Ja, det gør jeg. Nu står vi foran noget af det lidt nyere, du har malet. Du har lavet sådan en serie med klovnen. Hvordan har du fået idéen til det? Jamen, det ved jeg egentlig ikke. Det er bare sådan poppet op, ikke? Altså, jeg har for flere år siden lavet nogle klovne, og så har jeg lavet dem i større, fordi sidste år havde jeg også udstillingen op. Der var der nogen, der med blandt andet den dernede, der var der nogen, der skulle have en større klovnebilde, så det lavede jeg på bestilling, og så tænkte jeg, jamen jeg skal da bare lave nogle større klovne. Ja, så var de i store udgaver også. Ja, nemlig, ja.
er det, så maler du i en periode, nu har du malet dem her, det tager jo noget tid at lave et maleri, kaster du så over et nyt projekt lige pludselig? Ja, altså jeg har lige et klovnebilde inde i hovedet, som jeg skal have lavet, med en violin. Jeg har lånt en violin af Dennis, og det skal jeg så have udført, så tror jeg nok, det skal være lidt andet igen, men det vil jeg ikke endnu. Det kommer lige pludselig. Hvis folk nu gerne vil se dine billeder, hvordan fungerer det? Har du Facebook, eller hvordan gør du det? Jeg har en hjemmeside, men den har jeg ikke fået op. Så det, nej, det har jeg desværre ikke, men ellers så er de velkommen til at kontakte mig. Ja, så det virker også med en telefon? Ja, det gør det helt sikkert. Men du skal have tak for lige at snakke kort om dine billeder. Ja, velbekomme. Vibeke, du er så den sidste af de tre, der er udstiller heroppe. Men kan du fortælle lidt om, nu har jeg spurgt alle de andre, hvordan de kom i gang med at male. Hvordan kom du i gang med det? Jamen, jeg kan lige starte med at sige, at når jeg maler, så kalder jeg mig Nynne. Ja, det kan man se. Og hvordan jeg kom i gang med at male, jamen jeg har egentlig tegnet lige siden jeg var barn faktisk, og har altid holdt mig af det, og så for et par år siden, der begyndte jeg at male lidt også, og det har ligesom grebet om sig. Jeg synes, det er rigtig sjovt, det her med at få farver på tingene og få udtrykt sig på en helt anden måde, fordi man kan jo anderledes udtrykke sig med farver og få fantasien frem i det, end man kan med blyantstegninger. Så det er kommet for at blive. Og hvis du nu skal sådan fortælle lidt om, hvad er din stil? Jeg ved godt, der findes jo en hel masse stilarter og sådan noget, men hvor vil du placere dig selv hen? Altså, jeg kender ikke de der gængse stilarter så godt, men jeg vil sige, det jeg maler, det er sådan menneskelige relationer, det er tanker, det er fantasi, det er alt det, der foregår inde i hovedet, og hvad der foregår mellem mennesker, og så blander jeg det mange gange sammen med et eller andet fra naturen, med nogle blomster, eller med nogle sommerfugle, eller... Ja. Men der er rigtig meget fantasi i det, og tanker, rigtig mange tanker, der ligger bag. Ja. Jamen, det er jo, vi siger, ja, man kan jo se det hele, det er jo, man kan jo se, hvad det forestiller, men der er jo, altså, der er jo som sagt, det er jo ikke sådan en hel naturtro. Nej, men jeg lægger meget vægt på, at der er et motiv, og så holder jeg meget af at male mennesker, og dyr også, ja. Men jeg laver aldrig noget, der er non-figurativt. Jeg skal have et motiv, ellers kan jeg ikke finde ud af det. Hvis folk nu udstiller du et fast sted, eller det, jeg ved, jeg har jo set dine malerier mange steder, men hvordan får man fat i dig? Altså, man kan få fat i mig gennem Vestfynske Kunstnere. Jeg er medlem af foreningen, og det er også derfor, at vi udstiller heroppe. Det er jo rigtig dejligt, at vi har den mulighed. Og igennem Vestfynske Kunstnere, der får vi også mange gange at vide, at nu er der nogen, der mangler nogen til at udstille det, og så kan man prøve at melde ind og se, om man er heldig at være blandt dem, der så får lov at udstille. Men sådan noget som internettet og Facebook og sådan noget, er du også på det, og det er jo en nem måde at få fat i folk på. Ja, igennem Facebook, der har jeg faktisk oprettet sådan et galleri Nynne, som det hedder. Det er stadigvæk lidt under udarbejdelse, og jeg overvejer lidt at lave en rigtig hjemmeside. Men hvis man finder mig, så kan man godt gå ind på og søge på galleri Nynne. Så den kommer egentlig frem. Men det er også en hurtig måde, hvis man lige vil vise folk, det her har jeg gang i. Altså det tager 2 sekunder, så kan folk se det. Det er det nemlig, ja. Så det, men ja. Du har også en lidt anden ting med, jeg ved ikke, om vi lige klipper fra her, og så kunne du hente, du har en sjov ting med hernede. Ja. Nu fremtryllede du jo lige noget, at der er noget vin med her, der er så også et flot billede, men kan du fortælle lidt om historien? Ja, men det kan jeg, fordi at, vi kender en der her, Elo Hansen, som selv producerer vin, og han synes, det kunne være sjovt, hvis jeg kunne male et billede, som han kunne bruge til vinetiket. Så malede det her, der hedder Bare et glas. Og så blev vi så enige om, at så kunne vi jo passende lige lave noget vinsmagning, så folk, der kommer op, de kan få en lille smagsprøve på Elo Hansens danske vin. Den er ude fra Kingstrup, og den smager faktisk rigtig godt. Så man kan dyrke vin i Danmark, der smager godt? Det kan man nemlig. Så. Men det må jo være meget lille produktion, altså Danmark er ikke ligefrem kendt som vinland. Nej, og det er jo en lille produktion, han har, men jeg har så været heldig at få en flaske her eller to, som jeg kan byde af, når folk de kommer på visit her. Det er i hvert fald en lidt sjov idé med dansk vin, og så har han så været heldig at få noget flot kunst på. Ja, det er jo en rigtig god kombination. Så der er mange, der har prøvesmagt, og mange, der også godt kan lide den, så det er jo... Jamen, du skal have tak for lige at vise os det, og så skal du have tak for at snakke med os. Ja, tak fordi I kom, det var hyggeligt, og I må smage vinen.